Hej, mit navn er Bente Jacobsen. Jeg er registreret psykoterapeut, og så er jeg mor og farmor, og det er derfor, jeg har lavet den her video. Øhm, jeg har lidt forskelligt på hjerte og i den her video, og jeg vil lave sådan en form for opsummering på blandt andet corona, men også på det, som jeg kalder WHO-sagaen. Og hvis du tænker, at nu må hun stoppe, det her corona, det er for længst over, og nu gider vi ikke høre om mere, nu må vi videre, så er jeg bare nødt til at sige, at gid det var så vel, men det er desværre ikke tilfældet. Det er langt fra over. Festen, den er dårligt nok begyndt. Så vil du høre mere om, hvad jeg har på hjerte, så stay tuned, som man siger, ellers så er du selvfølgelig fristillet til at lukke ned her, og så må du bare have en god dag. Nu er jeg jo ikke epidemiolog eller biolog eller vaccineekspert eller læge. Jeg er jo kun psykoterapeut, og det betyder, at jeg ved en masse om psyken og om sammenhæng mellem krop og psyke, og jeg ved, hvad der er vigtigt for vores mentale helbred. Og så har jeg altså 2 børn, og jeg har 2 børnebørn. Og jeg vil have lov til at sige, at jeg frygter for deres fremtid. For jeg ser kaos, jeg ser kriser, jeg ser løgne og manipulationer for vores politikere og myndigheder. Jeg ser magtmisbrug. Summen og det værste. Jeg ser indgreb i vores frihedsrettigheder. Ytringsfriheden, den er hæftigt begrænset, og senest med Koranloven, og det er ligegyldigt, hvordan vi vender og drejer, og vi taler herfra til månen. Koranloven, den såkaldte Koranlov, den er et indgreb i vores ytringsfrihed. Det næste, politikerne gerne vil begrænse, det er vores færden på de sociale medier. De vil have mere overvågning, de vil have mere kontrol. Der er sket et skred, og hvis ikke vi passer på, så ender vi simpelthen med at vinke helt farvel til vores demokrati. For det er ikke kun ytringsfriheden, der er under pres. Alle vores grundlovssikrede og alle vores menneskerettighedskonventionssikrede rettigheder, de er i fare. De er under pres. Så vi skal altså lære et bestemt ord, som vi skal gentage igen og igen. Og det ord, det er nej. Og det vender jeg tilbage til. Hvis vi lige går tilbage til, jeg har prøvet ligesom at lave en opsummering på, her hvor jeg står nu, og når jeg kigger tilbage, hvad jeg tror, det var, der skete under coronapandemien. Det hele det starter med det her gain of function research, som det hedder, altså den her forskning, som jo går ud på at fremstille biologiske våben. Og det gør man ude i Wuhan på et laboratorium, som ser det ud til nu i dag, eller det ved man måske allerede, er finansieret af NIH, den her amerikanske institutorganisation, som Anthony Fauci står i spidsen for. Af en eller anden grund, så var der et udslip af en virus fra Wuhan. Det må med vilje, eller det ikke må med vilje. Vi ved det ikke. Vi ved kun, at det skete. Det næste, der sker, det er, at WHO erklærer en pandemi med udgangspunkt i den her kinesiske model, i det kineserne har gjort, da de først blev klar over, at der var det her virus. Ja, så lukkede de ned, og så siger WHO, at vi skal gøre det samme. Det var en fantastisk strategi. Vi skal lukke landene ned, vi skal skræmme livet af vores befolkning, og vi skal have helst have trikket deres dødsangst, så de gør, som der bliver sagt. Vi skal have de her, ja, så endte det med det her, hvor alle de her politikere rundt omkring, de stod med den røde og den grønne kurve, og lige 14 dage til at vende det hele, og bla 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 bla. Hvorfor skulle vi følge Kina? Det er et andet spørgsmål. Altså, vi havde allerede en pandemistrategi i skuffen, der har den ligget længe, og jeg ved også, at Søren Brostrøm, den daværende direktør for Sundhedsstyrelsen, ville have taget den frem og brugt den, men han fik besked på at klappe hælene sammen og rette ind efter Mette Frederiksen og Barbara Bertelsen, som ville noget andet. Hvorfor han ikke måtte bruge den, hvorfor vi skulle bruge den, WHO anbefalede, det ved jeg ikke. Vi ved også, at regeringen den manipulerede hele Folketinget til at give dem ekstremt meget magt. De fik et helt år. Jeg kan stadig ikke komme over, at de andre folketingspolitikere var så dumme, at de gav dem et helt år. Hvorfor gav de dem ikke bare 3 måneder, som de gjorde i Norge, for eksempel? Jeg fatter det simpelthen ikke nok. Men det lykkedes. Hvorfor det? Hvorfor skulle de have så meget magt? Og så har vi vores medier, som glade hoppede med og indtog rollen som mikrofonholder, i stedet for at forholde sig kritisk. Altså, hvorfor smed alle vores medier deres kritiske sans ud af vinduet? Hvorfor? Gryden skulle holdes i kog med smittetal og dødstal i medierne. Der var de her gule linjer, som du sikkert husker. Der var manipulationer, der var udskamning af de, der var kritisk.
Vi fik at vide, at vi havde en moralsk forpligtelse til at gå med, til at beskytte samfundet, til at beskytte alle andre. Hvis ikke vi gik med, så var vi egoistiske, så var vi ligeglade med alle andre, så var vi uempatiske, og der var alt muligt galt med os. Hvorfor var det nødvendigt at udskamme og true os og skræmme os? Altså, hvis de havde en god sag, så kunne de jo bare sige, vi har en god sag, og her er beviserne, så vi lukker altså ned på baggrund af dem. Så kunne vi sige, nå, okay, det giver mening. Men det gjorde de ikke, og det er fordi, de jo ikke havde en god sag. Det tænker jeg i hvert fald. Reelt set var pandemien drevet af den her PCR-test, som den tyske forsker Drosten, han manipulerede med i en eller anden computermodel. Det viste sig jo ret hurtigt, at det her virus var ikke nær så farligt, som man håbede. Jeg vil våge at sige håbede, fordi det var jo det, der ligesom de lagde op til. Så hvad gjorde man så? Man fik den her PCR-test lavet, og så fik man den kørt på en rigtig høje omdrejning, så den gav en masse positive resultater, og så via PCR-testen kunne man holde hele pandemien i kog. Har man ikke haft PCR-testen, så var den død ud. Og hvorfor skulle den holdes i kog? Fordi vi skulle vente på supervåbnet, de her såkaldte vacciner. Så nu er spørgsmålet, blev vaccinerne fremstillet til at imødegå pandemien, eller blev pandemien iværksat, så man kunne få de her vacciner i produktion og få dem solgt? Jeg har tendens til at tro det sidste. Det må jeg indrømme. Fordi hvorfor var det ellers så vigtigt, at hele verden skulle vaccineres med de her såkaldte mRNA-produkter, som vi i dag ved, og det vidste de allerede dengang, er behæftet med masser af problemer, som reelt er genterapi, som har dræbt millioner af mennesker verden over og skadet millioner af mennesker verden over. Ødelagt deres liv. Hvorfor i alverden skulle det til? Ja, det ene svar kan være profit. Der var masser af penge at tjene. Der har været masser af penge at tjene. Vores regeringer indgik vanvittige aftaler om tonsvis af vacciner, og med klausuler om, at medicinalfirmaerne skulle holde skadeløse. Alle skurkene er blevet rigere. Bill Gates, Anthony Fauci, Burla, chefen for Pfizer. Alle, der har investeret hæftigt i de såkaldte vacciner, er blevet rigere og rigere og rigere og rigere. Mens alle vi andre er blevet fattigere og fattigere og fattigere, jamen så de der skurke, de har til gengæld, de har grint hele vejen i banken. Det er den ene ting. Den anden ting er, at alle lande i Vesten har i dag en ekstrem overdødelighed. Ja, fordi vaccinerne har slået masser af mennesker ihjel, og på grund af nedlukninger og alle de andre restriktioner, som garanteret også har spillet en rolle. Vi ved jo for eksempel, at selvmordsprocenten steg. Og så er der jo også alle de her tilfælde af folk, som ikke kunne komme i behandling, ikke blev opereret, og alle mulige andre ting. Så selvfølgelig har nedlukningerne også kostet liv. Men faktum er, at vi har en ekstrem overdødelighed i alle lande i Vesten. Vi har samtidig et faldende fødselstal i alle lande i Vesten. Flere døde, færre fødes, elit, depopulation, affolkning. Så når jeg sidder her i dag og kigger tilbage, så kan jeg simpelthen ikke undgå at spørge mig selv, har målet også været depopulation, altså affolkning? Er det fordi, vi skal fra 8 milliarder, er vi vel ned til, jeg ved ikke hvor mange. Men hvem har stået i årtier og talt for depopulation? Bill Gates. Og så har vi Klaus Schwab og hele WEF, mafian, World Economic Forum. De har også talt om det. De har nu fået deres depopulation, for der er ingen tvivl om, at befolkningstallene daler. Altså flere døde, færre fødes, befolkningstallet daler. Tænk lige over det. Så vi har reelt at gøre med en mafia, vi har at gøre med nogle skurk, som kun har ét mål, at deres verden skal blive bedre og bedre på bekostning af alle vi andre. We the little people, som skotske Neil Oliver altid siger med sin fantastiske lækre accent, som de jo ikke regner for noget særligt. Og senest har vi set det med hele WHO-sagen. WHO, som jo reelt ejes af Bill Gates og Big Pharma. Det er jo dem, der kommer med pengene, og det er jo dem, der kommer med pengene, der styrer det hele. Det ved vi jo godt. Det kommer vi ikke udenom. Nu har alle de her medlemslande i WHO godkendt ændringerne til de internationale sundhedsreguleringer IHR. Det er den dårlige nyhed. Den gode nyhed er, at nu kan vi helt klart se, hvad 2 års forhandlinger har drejet sig om. Ikke at give vores regeringer flere muligheder for at indskrænke vores frihedsrettigheder, for det har vores regeringer demonstreret, at det kan de sagtens finde ud af. Det behøver de ikke flere beføjelser til. Men at Gates, Big Pharma,
Tedros og alle de andre korrupte byråkrater i WHO skal tjene endnu flere penge. Og hvem der ellers er med og skal have deres del af kagen. Vesten hoppede jo med på pandemibølgen og smed penge i vaccinerne, men det gjorde mange andre lande ikke. De fattige lande i Afrika, de fik for eksempel ikke gavn af vaccinerne. Heldige aser. De købte ikke stort ind. De indgik ikke milliardkontrakter. Så nu skal vi have dem med ombord. Artikel 8c i de her sundhedsreguleringer, som det ser ud nu, afslører faktisk hele forretningsmodellen, sagde James Roguski i en video her, som jeg så tidligere her i dag. Og hvis der er nogen, jeg stoler på omkring WHO og deres planer, så er det James Roguski. Han har fulgt dem tæt siden 2022, og han har virkelig styr på, hvad der sker der. Jeg skal nok smide et link til videoen i kommentarfeltet. Men det er sådan, siger han, at rige lande, det står faktisk i 8C, at rige lande og alle, der har lyst til at hoppe med, de skal investere i fabrikker, etc. i fattige lande, så Big Pharma, de i stor stil kan udvide deres produktion og fald i de her lande. Altså, de her lande skal købe masser af test, de skal købe masser af vacciner, de skal købe genterapi, de skal købe stamcelleterapi osv. Lande, som egentlig måske skulle fokusere mere på at sørge for rent vand og mad og drikke til deres befolkninger, de skal investere hæftigt i alle de her ting, så Big Pharma kan tjene endnu flere penge, WHO kan tjene endnu flere penge, osv. osv. En anden ting er, at de her lande, medlemslande, som har forhandlet og skrevet under, inklusiv Danmark, og tak for det, Sofie Løde, de opererer ud fra den opfattelse, og det er sådan hele fundamentet, at man simpelthen kan gå ud og håndtere pandemier. Man kan simpelthen forebygge pandemier, man kan forberede sig på pandemier, man kan hele tiden håndtere pandemier. Hvis man bare har endnu flere test, endnu flere medicin, endnu flere vacciner, osv. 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 Det er simpelthen hele fundamentet, og det er jo totalt fejlagtigt, men det er en fed forretningsmodel for Big Pharma, som jo reelt ejer WHO. Og det får mig til at spekulere på, hvor meget eller hvor lidt forstår Sofie Løde og andre danske politikere det hele taget, og embedsmænd, og hvad ved jeg. Forstår de simpelthen ingenting? Har de ikke sat sig ind i sagerne? Eller får de bare deres del af kagen? Jeg ved det ikke. Men hvor står vi nu? Vi står over for en affolkning. Vi aner ikke, hvad den her genterapi, de her såkaldte vacciner, vil gøre ved vores helbred i de kommende år. Om vi kommer til at se flere dødsfald, flere vaccineskader. Cancer for eksempel kunne man godt frygte for, men det er jo ikke det eneste, der kan være tale om. Vi ved ingenting, men vi må håbe på det bedste. Jeg ved, der er detox-programmer på vej, som kan hjælpe. Det ved jeg, der er nogen, der er i fuld gang med at udvikle og levere. Og så ved vi jo også, at alle vaccinebatches ikke var lige skadelige. Men pointen er bare, at fordi vores regering og vores myndigheder bare har lanceret vaccinerne, men overhovedet ikke fulgt op på programmet, så ved vi reelt meget lidt. Og det ved vi faktisk kun takket være uafhængige forskere, som for egen regning har undersøgt sagen, og det er jo blandt andet vores egen Vibeke Mannicke og Peter Riis Hansen og Max Meling. Der er ingen tvivl, at de her mRNA-vacciner, de skulle aldrig have været godkendt til brug til brug hos mennesker, eller de skulle aldrig være givet til mennesker, som den britiske læge, Dr. Asim Malhotra, han har sagt igen og igen og igen. Og det er mRNA, som man ønsker at producere flere af. Det er mRNA-fabrikker, man gerne vil lave flere af. Man vil gerne producere flere af de her fantastiske produkter. Man kører bare derud af, som om ingen er døde, ingen er skadet, som om ingenting er sket, som om alt er godt. Jamen, det er fuldstændig sindssygt. Vi står med et WHO og et EU og nogle regeringer i Vesten, som vil have noget mere kontrol, end de allerede har. WHO og EU, de arbejder på et digitalt idé, som får coronapasset til at ligne en metrobillet. Altså inspireret af WEF, altså World Economic Forum, den her globale elite med storhedsvanvid, som gerne vil kontrollere verden. Hvis de får magt, som de har agt, alle de her globale organisationer og eliter, som bare vil styre det hele, ja, så skal vi alle have et digitalt idé. Og vi skal have et digitalt idé, for uden det, så vil vi ikke kunne gøre noget. Vi vil ikke kunne åbne en bankkonto, vi vil ikke kunne købe forsikringer, vi vil ikke kunne købe en bil, vi vil ikke kunne købe et hus eller en lejlighed, vi vil ikke kunne rejse nogen steder, vi kan ikke købe mad, drikke, tøj osv., vi kan ikke komme til lægen på hospitalet, vi kan ikke lave forretninger og drive virksomhed, vi kan ikke bruge sociale medier, vi kan heller ikke eje en mobiltelefon eller en computer. Vi kan ikke betale skat, vi kan ikke modtage sociale ydelser, vi kan ikke stemme ved kommunalvalg eller folketingsvalg. Altså uden en digital ID kan vi intet. Det er simpelthen planen. Vi skal have den her digitale idé. Hvis vi ikke tager den, hvis vi ikke får den, så er vi lukket ud af samfundet. Hvorfor er det så vigtigt?
Fordi oveni, så kan de jo kontrollere vores færden, vores adfærd, alt hvad vi gør. Og det betyder, at når de kan kontrollere den via det her digitale ID, så kan de også lukke ned. Og det kan de gøre på den måde, at de kan lukke ned for adgang til alle de her ting, som jeg lige har nævnt. Og hvor har vi hørt, man har gjort det? Kina, det berygtede social credit score. Hvad gør kineserne? Ja, hvis deres befolkning ikke makker ret og ikke gør, som regeringen i Kina ønsker, jamen så lukker man ned for deres adgang til deres bankkonti og så videre. Og hvis du tænker, jamen det er Kina, den her slags sker ikke i Vesten, så husk lige på de kanadiske trucker og den der Freedom-konvoj tilbage i januar-februar 22, hvor den kanadiske regering, det vil sige premierminister Justin Trudeau, han, jeg skal lige have roligt min kat her, han lukkede simpelthen deres bankkonti, eller adgang til deres bankkonti. Det betød simpelthen, at mænd og kvinder, som havde, hvis eneste forbrydelse var, at de havde deltaget i en frihedsdemonstration, de kunne pludselig ikke adgang til deres egen penge. De kunne pludselig hverken købe mad eller drikke. Altså, så det kan man altså gøre. Mette Frederiksens regering, den tidligere i hvert fald, men egentlig også den nuværende, Sundhedsstyrelsen, Serum Instituttet, Lægemiddelstyrelsen, de er ansvarlige for tusindvis af danskers død og for tusindvis af danskers skader. Men jeg ser ikke tegn i sol og måne på, at de vil tage ansvar og sige undskyld, rette op, eller at andre vil tage ansvar. Nu er der godt nok bestilt endnu en corona-evaluering, men hvad kommer den til at sige? Det er det her Nationale Forsknings- og Analysecenter, VIVE, som skal foretage evaluering, og det er jo et uafhængigt center. Uafhængigt, fordi det hører hjemme under Indenrigs- og Sundhedsministeriet. Så kan man jo spørge sig selv, hvor uafhængigt er det lige? Og VIVE har også allerede været ude at sige flere gange, sådan at Danmark er nok kommet godt igennem pandemien. Halleluja. Som jeg ser det, er vi på vej mod mere kontrol, mere overvågning og flere indgreb i vores frihedsrettigheder. Så hvad gør vi? Det er ganske enkelt. Vi siger nej. Vi siger, det vil vi ikke være med til. Det vil vi ikke finde os i. De har kun magten over os, hvis vi giver den til dem. Husk, at vi mennesker, vi er født frie. Vi er faktisk født til et liv i frihed. Friheden er vores. Ingen kan tage den fra os. Vi kan kun tillade dem at gøre det. Og det kan vi jo lade være med. Hvorfor skulle vi tillade nogen at tage friheden fra os? Altså, de har kun magt, hvis vi giver dem magt. Når alle coronarestriktionerne kunne gennemføres, også de mest tåbelige af dem, så var det jo fordi, vi gik med. Hvis vi alle sammen, eller i hvert fald bare de fleste af os har sagt, nej, det der, det er sgu for åndssvagt, det går jeg ikke med på, det gider jeg ikke. Hvad var der så sket? Prøv lige at tænke over det. Så vi bliver hver især nødt til at gøre op med os selv. Hvad vil vi være med til? Hvad vil vi finde os i? Hvad vil vi ikke finde os i? Og jeg vil sige, hvis du bekymrer dig om dine børns fremtid, dine børnebørns fremtid, din egen fremtid, jamen så nytter det altså ikke noget at stikke hovedet i sanden lige her nu. Du er nødt til at være på stikkerne. Du er nødt til at være parat til både at bruge din kritiske sans, din sunde fornuft, din ret til selvbestemmelse og dit nej. Du er simpelthen nødt til at være klar til at sige nej til de ting, du ikke vil være med til. Du bliver nødt til at stoppe for dig selv og afgøre, hvor går din grænse. Skal du være bange? Nej. Det er det sidste, du skal være. Du skal aldrig mere være bange, for husk, de har kun magten, hvis du giver dem magten. Du skal leve dit liv. Du skal glæde dig over de mennesker, der er i dit liv. Alle de gode ting, der er i dit liv, som gør dig lykkelig. Glæde dig over, at det er sommer. Glæde dig over livet i det hele taget. Du skal aldrig mere være bange, for du skal huske, du er et frit menneske. Og din regering har ikke magten over dig. Din regering har magt i kraft af dig, din stemme. Den er der kun, fordi du har stemt på den. Du kan tage den stemme fra den igen. Du har magten. Du skal simpelthen bare lære at sige nej. Disse var ordene en tirsdag i juni, den 4. juni helt nøjagtigt. Kan du fortsat have en rigtig god tirsdag og en fantastisk sommer. Hej hej.